Du kan ikke bo i Dubai uden at prøve de her chokolader. Der er så mange, der har sendt mig den her videoer om den her trendy chokolade her. Koster 120 kroner stykket. Så jeg skal prøve den nu. Og se hvordan den er. Og jeg har ikke kun taget den. Jeg har faktisk taget sådan en brownie fudge også lige til at prøve. Ser sådan ud. Faktisk ret stor. Hvad er det, man gør? Må jeg ikke se. Det er en god mælkechokolade. Den smager af knaffi. Det gør den ikke. Jeg kan næsten ikke engang smage pistachen. Men lige prøve uden. I hvert fald ikke 120 kroner hver. Altså, så kan man bare købe en knaffi. Fordi, nej.